Er du også træt af at vente på, at panden bliver varm nok til at kunne lave en sprød stegeskoppe på dine lækre bøffer, så kan den her kogeplade give dig en høj temperatur på ingen tid. Og det gør det bare endnu sjovere for dig at lave mad. Den har en lang række funktioner, som gør madlavningen lettere for dig også. Den har i alt 4 zoner, men som en ekstra bonus, så kan 2 af dem kobles sammen til en brugfunktion. Det betyder, at du kan kæde flere af zonerne sammen, så du får et større varmeareal. Og det er en meget brugbar funktion, hvis du har store gryder eller lange pander. Og er du træt af at vente på, at vandet det koger, så vil du helt sikkert også blive glad for boosterfunktionen, som den her model har. Funktionen giver dig en endnu hurtigere opvarmning, så du ikke behøver at vente i ret længe. Og endnu en ekstra funktion ved den her model er også stop and go. Så hvis du bliver forstyrret i din madlavning, så kan du sætte tilberedningen på pause og holde din mad varm. Og når du aktiverer funktionen igen, så vender alle zonerne tilbage til det oprindelige kogetrin. Derudover så har den også en hold varm funktion. Den er ideel til maden, der bare lige skal stå og lunes og holdes varm, indtil du skal spise. Du kan også bruge den her funktion til smeltning af f.eks. smør og chokolade. Derudover så har den også både børnesikring og rengøringslås. Hvis du slår børnesikring til, så sikrer du dig, at de små nysgerrige fingre ikke kommer til at ændre på indstillingerne, og når kogepladen den er tændt. Og rengøringslåsen den kan du sikre ved, at du kan gøre pladen ren og ikke komme til at tænde eller slukke for den ved et uheld. Du kan derfor være helt tryg ved at have den her kogeplade i dit hjem. Hvis du er i tvivl om noget, så er du meget velkommen til at kontakte os på telefonen.